Altså i vores familie, der er vi sådan pænt konkurrencemindet, og derfor er det med både glæde og en vis spænding, og måske også noget kommende sorg, at jeg har inviteret min søn med på halvmaraton, fordi han er jo alderen lige 30 år yngre, og han også har 30 år yngre ben. Konkurrencespændingen den øges jo med 110%, når det er far, man er med i billedet. Men altså, de her gamle stænger, de kan ikke længere, hvad de kunne. Så jeg regner bestemt med, at jeg kommer til at med tennissifre ægge ham. Men det hører jo med til historien, at manden har jo aldrig løbet et halvmaraton før, så der er så meget, han ikke ved. Altså, plaster på brystvorterne, han ved ingenting. Ingenting. Hvis jeg har løbet hurtigere end Nico, så er jeg ikke tvivl, at jeg nok skal logge ind på hans egen Facebook og Twitter, og så få skrevet det rundt. Så der ikke er nogen, der er i tvivl om, at det var mig, som var den hurtigste. Konkurrence er jo lidt et fyrord nogle steder, men i vores familie har det egentlig været et okay plusord. Vi er gode til at konkurrere på den gode måde. Altså, vi har nogle drabelige bordtenniskampe i sommerhuset. Jeg tror også, at det kan blive drabeligt, når vi skal løbe Copenhagen Half, fordi der er sgu ikke nogen af os, der gider tage. Hvor er den strækker, den der? Her. Skal vi vide. Til konkurrencen, der handler det om én ting, og det er at slå sig selv. Og i mit tilfælde, at slå ham der.